sammen og velkommen til den her video. Jeg har ikke lige fået filmet nogen sådan video af mig, der sådan snakker eller forklarer noget eller sådan noget. Det er mest bare sådan videoer, og så snakker jeg lidt indover med lidt voiceover en gang imellem i den her video. Johnny, han er på en måde sådan stadig lidt på sommerferie på en måde, fordi at han ikke helt kom tilbage til det der med at blive for sur eller sådan. Han har ret svært ved at trave, han passer hele tiden, så man nok også godt kan se på mange videoer, hvis man sådan, ja. Så det var ikke godt, fordi det er meget sværere for ham at gå over bummen i pas end trave, så det skal vi helt sikkert have trænet lidt på. Vi har også trænet på det 2 gange siden den her dag. Men vi skal egentlig bare have trænet lidt på det, men vi rådde lidt rundt i den her firkant i sådan skridt, trav og så pas, hvis det var det eneste, jeg kunne komme til. Og så, ja. Og tage ham hen over bommene, nu hvor han traver. Og det vil han ikke. Nu blev det rigtig galop. Så blev det ikke helt rent. Her begynder vi egentlig lige så stille bare at begynde at ride over bommene. Det var egentlig meningen, at det skulle være galt op. Det kom først senere. Godt. Og ja, grunden til afstanden den blev så dårlig her, det var på grund af, at han havde lidt for meget fart på. Så kunne vi ikke lige helt få bedømt afstanden ordentligt. Her har vi egentlig bare sat en cavaletti op. Vi startede lige med at vente den på siden, så vi lige skulle se, hvordan de var, fordi det var lidt højere end en bum. Så vi skulle lige se, hvordan de var over den, og så endte jeg så med at rejse den op igen. Og her, mens den ligger på siden, er den sådan 25-30 cm. Og han formår egentlig kun at vælte den hele vejen rundt alligevel. Blot. Blot. Her
havde vi så egentlig bare sat springet op til hele vejen op, så den bare står helt normalt Cavaletti, som så cirka 45 cm af den her Cavaletti. De første spring gik ikke så godt, men vi endte med at slå min springerkort og stjernespringerkort, hvilket var mega fedt. Flot.